Hej alle sammen, Dupree her, Device her, og vi skal spille spillet Hvor dansk er du? Hvis jeg har mulighed for at springe byen over, det kunne fx være et supermarked, vil I så gøre det? Min far var faktisk utrolig dårlig til det der, synes jeg faktisk selv. Han kunne nogle gange godt finde på at springe, jamen han har sgu en gang i en bilkø til en færge, tror jeg, kørt op foran nogle andre, tror jeg. Og jeg synes, det var mega pinligt, og det synes min mor også, så det tror jeg faktisk ikke selv, jeg synes. Nej. Eller jeg vil i hvert fald ikke selv gøre det. Jeg har aldrig gjort det, jeg vil aldrig gøre det. Nej. Medmindre jeg har det er dårlig stil. Rettighed til det, som for eksempel hvis jeg skulle med flyet, og man kan gå i en anden kø, fordi at man flyver meget. Queen's Gambit er hjernedød god, så Vikings, det siger mig ikke så meget. Jeg har set lidt af Vikings. Jeg tror, jeg har set første eller anden episode, tror jeg. Det var egentlig meget cool med en idé. Jeg er egentlig ikke en stor serietype, så hvis jeg skulle vælge noget sådan lige på stående fod, så tror jeg vil tage Vikings, fordi de er sådan med vikinger til ret dansk. Ja. Jeg kan jo ikke gro et ordentligt skæg, så jeg vil helst sige barberet. Jeg har sådan lidt, men altså... Jeg tror, vi er begge to skægstubemænd. Ja, skægstube, men ikke fuld skæg. Vi er ikke fuld Danny Sonic Sørensen. Nej, det kan vi ikke. Ingen af os kan. Jeg tror gerne, vi begge to vil. Vi vil gerne. Altså. Jeg har bare sådan en mexicansk mustache, sådan lort. Jeg vil sige, jeg elsker vinter, så længe der er sne. Ja. Men hvis der ikke er sne, så er det fuldstændig ligegyldigt. Badebukser i sauna? Bare røv. Badebukser? Bare røv. Hvis det er min egen sauna, nu har jeg ikke en, men hvis der kan komme andre mennesker ind, end dem jeg gerne vil have derinde, så havde jeg siddet i badebukser. Men du gør jo håndklæde over. Det gør folk jo ikke. Det kommer sgu da hen, det vil jeg nok gøre, tror jeg. Ja. Så er det lidt ligesom badebukser, ikke? Bare røv ingenting, så kører det sgu. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det kommer an på situationen. Hvis der er nogen, der kører virkelig rådent, og den laver noget dumt eller andet, så kan jeg godt komme på dybt, men ellers ikke. Ellers er jeg sådan faktisk rimelig tålmodig. Synes jeg selv. Jeg kører ikke af miljømæssige årsager. Nej, for fanden da. Men det oplever man tit i USA, for eksempel. Nu har jeg prøvet selv i et fly, og der var masser af plads. Og så en dude, der sidder sådan 3 sæder rækker frem og alene. Han flytter altså bare hen ved siden af mig og begynder at snakke. Og det er egentlig meget hyggeligt, men jeg har aldrig selv taget initiativ til det. Altså jeg synes faktisk, det er sådan en small talk kultur, der er sådan i for eksempel i USA. Det er hyggeligt nok. Det kan også godt være lidt småirriterende. Men jeg tror, at det er virkelig kulturagtigt i Danmark. Bare sådan man tager aldrig selv initiativet, men sådan, det er altid hyggeligt, hvis man kommer ind i en samtale. Ja, det er samme, hvis du stiller den i elevator. Først det gør folk tager telefoner for lidt. Jeg har venner. Sidder og skriver om folk sådan der. Og ved bare, at de sidder på forsiden. Jo, det gør jeg selv. Ja. Altså jeg synes egentlig selv... på situationen, ikke? Altså jeg tror, hvis jeg stillede mig op i busstopstedet og begyndte at sludre med han Nielsen, så tror jeg, han ville synes, jeg var lidt mærkelig. Hvorimod at for eksempel når vi sidder og får lavet make-up og sådan noget til dage som det her, eller til turneringer, så snakker jeg altid med dem der har lavet make-up eller retter vores hår og sådan spørger. Har du så lavet meget af det her, sådan small talk? Det synes jeg er meget hyggeligt. Men det er fordi, det er på en eller anden måde sådan, så laver jeg noget samtidig. Men det der med at totalt random gå op til en gut og begynde at snakke, det tror jeg, det vil bare virke mærkeligt. Samme her for mig. Nu bor jeg i Sverige, ikke? Ja, hvor det er lidt svært at få fat i rugbrød, men de er lige begyndt at komme noget rigtig godt rugbrød, så jeg siger rugbrød. Hvad hedder det på svensk? Rugbrød. Rågbrød. Det er virkelig, det er faktisk næsten på niveau med det danske rugbrød. Ja. Jeg synes igen, rugbrød som standard sådan til det meste, jeg spiser, når det gælder frokost. Men sådan et stykke hvidt slavetoast der med noget lækker ombrød, det er også meget godt. En pariser toast. Ej, det er fandme godt. Det er faktisk meget godt. Det kan sådan rigtig hørmer i, mand. Ej, tynde pandekager. Og så er jeg jo, jeg er jo lidt ishoved, så jeg kan rigtig godt lide is i. Jeg spiser tykke pandekager, så man ikke kan folde dem. Men at du kniver garn. Bananpandekager for eksempel. Ja, altså alle pandekager skal bare være... Ej, jeg synes det... Jeg kan lide begge dele, men jeg går over med tynd, for der kan jeg have en fyld i. Men altså en tyk pandekage med... men nærmere ovenpå, det smager også godt. Det er virkelig gode, ikke? Altså. Jo. Du skal næsten sige ABBA jo. Jeg har lige været på deres museum. Ja, altså jeg vil sige, jeg hader ikke rap, men rap det er ikke min sådan kop te. Du ryster på mig, at rap det er ikke en Nick Jake rap. Det er det da. Det er sådan noget pop-rap. Lad være med at ryste på hovedet også. Kamerafolk, der ryster på hovedet, siger det ikke rap. Hvad fanden kalder du det så? 21 år, drenge selv, brænder benzin af på HC. Altså, jeg kan jo selv sagt det, altså, men altså alligevel, det siger mig ikke så meget. Så ABBA all the way. ABBA er fandme godt. Ja, ABBA det win. ABBA er fandme godt, men jeg har hørt mest Nick Jay i mit liv. Det er først, da jeg er blevet svenskificeret, at jeg har hørt rigtig meget ABBA. Go any day, man. Jeg synes faktisk, det er fedt at cykle. Ja,
Der er ikke nogen, der cykler så meget som københavner, og jeg svæver, jeg vil få en psykose af at være bilist i København. Sort kaffe, any day. Ja, kaffe latte. Jeg vil gerne have en lille twist og lidt smag. Det skulle gerne være så sort, som man brændte bønner, man. Bare brænde det der pulver på. Så bare. Jeg skal have en smag af et eller andet. Også gerne en lille karamel eller vanilje, så er det lidt lux. Vingummi. Lakrids, det smager af hvid. Jeg er faktisk mere til... hvad hedder det der danske mærke? Malaco? Bilov. Hedder det ikke det? Det er jo lakridschokolade. Ja, det er virkelig godt. Min mor kommer altid, når hun kommer til Sverige, så fordi man ikke kan finde så mange steder i Sverige, så tager hun det med. All time favorite, Haribo syrlinger. Det er fedt. Ja, det er sådan en god tartar, en rørt tartar. Nej, lækkert. Bare noget cool. Men det er jo ikke så meget smørbrød, er det? Det er det da. Tartar smørbrød, det er det. Det kan også være en smør, det kan også være en fiskefilet, eller det kan stykke rigtigt. Så længe det skal gerne være sådan, at kvoten af pålæg er 3 gange mængden af rugbrød. Du skal gerne sådan 17 stykker flæskesteg oven på et stykke rugbrød. Så er det, kan man kalde det smørbrød. Og så bare sådan en lavine af remoulade på din... Det er lang tid siden, jeg har fået det. Det kan godt være, at det har udviklet sig sådan, og jeg til en måde meget grotesk over tiden. Det er meget grotesk. Det værste er faktisk, at der er for meget smør på. I København, ja. Aarhus, nej. Hvorfor? Nej, fordi i København er vi sådan lidt mere rebelsk. Altså i Stockholm, der gør man det. Hvis der ikke er nogen biler, så går man. Tror jeg, det er. Og hvis der er nogle biler, så må de nogle gange også lige bremse, ikke? Altså. Jyderne opfører sig lidt pænere og så meget. København er sådan lidt ro. Det eneste land, der gør det, det er USA i hvert fald. Jeg tror, det er rimelig. Ja. Men det er ja, der vil jeg også sige... det skal man gøre. Ja, det tror jeg også. Det vil jeg også skal leve livet lidt, ikke? Ja. Tusind tak, fordi I gad sig med. Hvem synes I af mig og Nikolaj, der var mest dansk? Jeg synes, Nikolaj han gjorde det godt stykke arbejde, trods at han bor i Stockholm. Så tusind tak, fordi I så med. Så husk at subscribe og like og skriv i kommentaren, hvem I synes, der var mest dansk.